sender. Det er pinse. Ja, det er det nemlig. Og hvad er det betyder, når det er pinse? Det betyder, at der er tosser på gaden. Så er det karnevaltid. Og det er bare så dejligt, og det er bare så skønt, og det er bare så lækkert at se blege, fede danskere komme ud og danse rundt i pinsen og sige, nu har jeg været på AOF-kursus hele vinteren, nu skal jeg vise med min navlering og alt muligt andet, det skal hele byen danse vide. samba. Vi har jo haft lidt samba. Sidste uge. Vi har haft lidt svært med samba. For altså, du bor jo umiddelbart du bor ret tæt på Fælledparken. Jeg bor tæt på Fælledparken. En park, som i gamle dage, dengang der var noget ved at være ved Fælledparken, så var det en valgplads for folk fra Østerbro, der sloges med dem fra Nørrebro, ikke? Og hver sommer, så gav man hinanden nogen på frakken. Ja. Og det var altid dem fra Nørrebro, der vandt, sådan er det. Fordi det vil det så stadig også gøre i dag. Ja, det vil man nok sige. Men det var fester. Nu er det degenereret til noget, altså en blanding af Jørgens Tivoli, det var så Skandinavisk Tivoli Park, men som er... som heller ikke er godt. AS skidt og møg. Og så har de altså gået i festlig forbund med nogle samba-skoler. Altså, ja, for det sidste weekend, der var der jo pinse, og der var der jo det årlige karneval. Vi er jo Danmarks svar på Rio, København. Hvor er det bare skønt. Det er vi. Og mange tænker, hold op de festlige, der går i de der sjove optog. Nej. Med dårlig glimmer på trøjerne og lidt for meget. Ja. Og man tænker, er det en navlering, eller er der bare ikke blevet gjort rent, ikke? Men det er grotten for dig, din grimme dansekælling. Du må ikke sige kælling. Undskyld. Du må ikke sige kælling. Nej. Men her har vi så altså... Hey, var vi glade, når vi danser sammen. Det. Og jeg hader det også, mand. Jeg hader det så vildt. Men hvad sker der så, når man fusionerer noget så frastødende som et maratonløb med noget så degenereret som dansk samba? Dansk samba. Så får man altså en nedsmeltning. Og på et tidspunkt, der er jeg centimeter for at gå hen. For at smadre alle. Nej, jeg bliver bare gal. Og jeg stiger ud af min bil, og så går jeg hen mod trianglen, hvor de står disse tosser. Jeg har ikke et bedre ord for det. Nej. Disse talentløse tosser, som kan 6 rytmer. Og efter 3 timer min nerve kan ikke mere, Anders Brandt. Jeg har ikke mere indeni. Der er ikke mere. Jeg har ikke engang hele Afrikas kontinents lidelser kan jeg ikke rumme, fordi det hele er fyldt ud af had til samba. Og jeg så marcherer hen, og så står jeg, og så pludselig kan jeg se, nej, det nytter jo ikke noget. Hvad nytter det? Jeg bliver gal på dem. De har jo helt tydeligvis et eller andet. Jeg ved ikke hvad. Men ved du hvad? Jeg synes, vi skal spille lidt musik, et stykke musik, ikke? Ja. Om et øjeblik, så vil hævnen, kig lige ud på CD-coveret, Anders, for du ved, hvad det er, vi skal gøre. Så vil hævnen komme voldsomt tilbage til denne gøjlertrup, denne trup fra helvede af dans. Prøv at høre, vi bor i et land. Kig på min krop, kig på alle andres kroppe. Vi er blege som madikere. Og så skal I stå og danse det gøjlerdans. Kunne I ikke også tage Louise Frey, hvor der hendes mavedanser med væk? Tag til Rio og dans. Det er lort, mand. Jeg hader det.